On September 22nd, 1939, following the outbreak of World War II, IG Farben and Standard Oil had agreed that they would maintain a relationship regardless if the United States entered the war. Her i begyndelsen af september 1939, det er her direktørerne fra Standard Oil og IG Farben træffer en hemmelig aftale. IG Farben vil forhindre, at dets patenter i de fjendtlige lande bliver beslaglagt. De vil kunne ligge sikkert i Standard Oils hænder. Ved overtagelsen af Buna-patentet på kunstgummi må Standard Oil love, at det kun må anvendes med tilladelse fra det tyske økonomiministerium. Firmachef Tigel går ind på dette krav. Japanernes overfald på Pearl Harbor giver indledning på Stillehavskrigen. Amerikanerne bliver afskåret fra deres vigtigste kautschukleverandører i Malaya. Men trods mangel på gummi i USA overholder Standard Oil aftalen med tyskerne. Buna-fremstilling må ikke falde i hænderne på rivaler som Goodyear. Den indflydelsesrige senator Baruch, der præsident Roosevelt bliver sat i spidsen for et undersøgelsesudvalg, vender sig til offentligheden. We find that the existing rubber situation to be so dangerous that unless corrective measures are taken immediately, this country will face both a military and a civilian collapse. Olieoverflodens land må rationere benzinen. Mange amerikanere, også kongresmedlemmer, gør olieselskaberne ansvarlige, fordi de fortsat leverer til nazisterne og ligger inde med gummipatentet. Senator Harry Truman, den senere præsident, gennemfører under stort offentligt pres en senatsundersøgelse af forsvarssituationen. Han assisteres af Justitsministeriets kartelspecialist Thurman Arnold. Han har længe haft et godt øje til Standard Oil og dets boss Walter Teagle, og har allerede uden held forsøgt at idømme koncernen en bøde på $50.000 for at handle med fjenden. Men under henvisning til firmaets uundværlighed for USA i krigen, har dets ledere fået handlet bøden ned til sølle $1.000. Ved en senatshøring betegner Thurman Arnold Standard Oils tilbageholdelse af gummipatentet som en fortsat sammensværgelse med nazisterne til deres fordel. Truman taler på en pressekonference om forræderi. Ved en kongresbeslutning bliver gummipatentet frigivet i USA. Den mægtige Walter Teagle er en nedbrudt mand og trækker sig tilbage fra firmaledelsen. Hitler og Opel Blitz var ubrydeligt forbundet. Hans soldater havde brug for denne bil først til fremmarchen og senere til tilbagetoget. Hitler var selve Opel-ånden, hvad det indebar var klart, ydelse, orden og troskab. Allerede i begyndelsen af 30'erne begynder Opel, et datterselskab af General Motors, at bygge militærlastbiler. I første omgang, i 1935, taler Hitler dog ikke om krig. Der vil han have en folkevogn. Die Ausstellung war beherrscht von dem Willen des Führers. Schafft den deutschen Volkswagen. Opel-fabrikkerne mener allerede at have den, med deres P4, den billigste minibil på den tid. Men Hitler vil have en bil, der også kan anvendes militært. Med den skal tyskerne kunne køre på udflugter i Europa for 5 mark om måneden. Denne model bliver i første omgang den mest udbredte folkevognsmodel. Opel kan dog gå videre med sin folkevogn, Blitz. I 1935 bliver der efter aftale med værnemagten bygget en lastbilfabrik i Brandenburg. Opel-ledelsen, som på dette tidspunkt også består af amerikanere, ser hurtigt de store muligheder, der ligger i kontrakter med hæren. Fabrikken bliver bygget efter de sidste amerikanske metoder og er den mest moderne i Europa. Hver dag ruller der 120 lastbiler af samlebåndet. Es war also dieser Opel Blitz das Rückgrat der Wehrmacht. Von Opel mit Hilfe, und das ist eindeutig zu sagen, amerikanische Gelder gebaut.
Uden Opel Blitz ville Hitlers tropper ikke engang være nået frem til Wien. Ved den tyske indrykning i Østrig måtte et stort antal lastbiler og andre fabrikater give op. Med kort varsel rekvirerede hæren hundreder af blitzer i Bayern, så værnemagten planmæssigt kunne rykke ind i Wien. Hitler er taknemmelig. Han aflægger et personligt besøg på fabrikken i Brandenburg og bestiller yderligere 2.000 lastvogne af modellen. En amerikaner varetager i 30'erne og i begyndelsen af krigen General Motors interesser i Tyskland. Det er James D. Mooney, koncernens vicepræsident. Som tak for sine fortjenester ved udviklingen af Opel til en førende rolle i rustningsindustrien, modtager han i 1938 af Hitler Adlerordenen, nazipartiets højeste udmærkelse til udlændinge. Opel Blitz klarer ildprøven overalt, hvor den bliver sat ind. Ved annekteringen af Sudeterlandet, overfaldet på Tjekkoslovakiet, erobringerne i øst og ved Blitzkrigen i vest. På få uger bliver Holland, Belgien og Frankrig i 1940 løbet over ende. Med krigens begyndelse indstilles produktionen af personbiler på Opel-fabrikken i Rüsselsheim. Der bliver ledig kapacitet, men medarbejderstaben svinder ind som følge af indkaldelserne af værnepligtige. Men flyvevåbnet har en ny opgave til Rüsselsheim. Opel bygger nu haleroer og motorer til Ju-88, Hitlers vigtigste bombefly. Grundsätzlich war schon wenige Tage nach Kriegsbeginn eine enge Vereinbarung getroffen worden zwischen der Luftwaffe und dem Rüsselsheimer Werk. Das ist unterstützt worden auch durch Zusammentreffen des Vizepräsidenten Mooney, der nicht nur Korrespondenzen hatte mit der NS-Führung, sondern zu der Zeit auch in Berlin anwesend war, hier nach Rüsselsheim gekommen ist und schließlich mit Göring auch zusammengetroffen ist. I sine samtaler med Göring udtrykker Mooney en vis forståelse for nazisternes politik. Også han mener, at Tyskland er blevet alt for hårdt behandlet af Frankrig og Storbritannien efter 1. verdenskrig. Göring opmuntrer Mooney til at prøve at mægle mellem de krigsførende parter. Og Mooney henvender sig til præsident Roosevelt, der accepterer at være standby som mægler. Roosevelt ønsker Mooney good luck med sit forehavende. Berlin i februar 1940. Et smirrende brev til kære rigskansler åbner Mooney vejen til Hitler i det nybyggede rigskansleri. I sin dagbog, som efter krav fra General Motors aldrig er blevet offentligt tilgængelig, fortæller han om sin samtale med Hitler. Overfor Roosevelt beskriver han Hitler som varm og venlig, men førerens krav om anerkendelse af Nazi-Tyskland som verdensmagt lader dog præsidenten kold. Mooney har udspillet sin rolle som nyttig idiot. Statssekretær Messerschmitt i det amerikanske udenrigsministerium kalder fremover Mooney for fascist. Den mærkværdige episode med nazivennen Mooney fik ikke nogen indflydelse på historiens gang. Opel byggede fortsat militærkøretøjer, over 100.000 alene i krigsårene, hvor behovet på grund af de store tab var glubende. General von Schell, Hitlers ansvarlige for militærkøretøjer, erklærer i 1941, at krigen ikke ville kunne føres uden Opels indsats.